Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til Roblox! Velkommen til Flot Escape 2. Er det en 2, og så ved man altid, det er godt nok. Så er det altid godt. Ligesom Murder Mystery 2. Alt med 2, det er godt. Ja, det 2D. Robin Samse 2. Robin Samse 2? Men hvorfor er det sådan en lille noob, der på at se den der? Løj, hvad er det for en lille prut, der er lille prut, den der, mand? Hvad sker der for kan det? Kan jeg ikke træde på ham? Juhu! Jeg træder på ham! Det her spil her skulle gælde om, at man skal undslippe en... en stor og slem oversvømmelse og prøve at overleve det. Ah, okay, så det er basically en kæmpe tsunami, vi skal overleve. Tsunami, ja. Så det er basically lidt survival. Er det så sådan noget, hvor man skal hoppe højere op, eller? Fordi det er faktisk første gang, vi prøver det. Vi har aldrig prøvet det før. Jeg har aldrig prøvet det her før. Jeg synes bare, jeg synes, du ser sejt ud. Prøv at se, jeg skal lige hoppe på ham. Tisk. Nå, det gad han ikke have. Kom ned nu. Er vi klar nu? Okay. Okay. Venter på spillere. For spillere. Waiting. Er du en spillers viske? Ja. Og min står stadigvæk i motor. Okay, vi skal åbne derhen. Nå. Ligner det. Så man fortæller sig, vi har den der tømmerflåde ting. Skyld over. Nej. Og man kan ikke være nede under uendeligt under vandet, kan man se. Oh my god, Chili. Zoomer. Hey, hvordan gjorde du det der? Man kan gå langs. Nej! Kan vi gå langs det? Jeg kan ikke gå langs det! Vi skal op. Jeg kan ikke finde ud af det her. Skynd dig, du dør! Nej, jeg falder ned. Jeg ved ikke, hvordan man styrer. Jeg ved ikke, hvordan man overlever. Jeg dør. Nej, det der, det kan jeg ikke. Bare løb. Nej, vandet bliver grønt. Løb. Nej, jeg falder ned. Jeg er ikke god til parkour i Roblox. Jeg kan ikke finde ud af parkour i Minecraft, hvordan skal man så nogensinde kunne gøre det i Roblox? Nej. Nej. Uff. Jeg er uffet. Du er uffet lidt der. Nu fordi jeg ikke helt vidste, hvordan man skulle jeg gøre det. Jeg kan ikke komme på en! What? Vi lærer det. Og i værste, man skal faktisk nå de der steder der, for at man skal nå de der checkpoints for at få point og sådan noget. Så I fik 0 point, vist. Jeg var også forvirret, altså jeg vidste ikke engang, hvad det var, man skulle gøre helt præcis. Ja, vi fik 0 XP, fordi vi nåede oh my god, vi går ind i en hard bane, virkelig. Er det hard? Skal vi gå ud af den? Nå, det er for sent. Sedimentary Temple, det tempel er, du ved, hvor ligesom dernede i kloak. Kloak-templet! Så hvis man hopper ned i kloakker normalt, så kommer man ned i en i sådan underjordisk verden. Okay, I see. Okay. Det er vildt, det er parkour. Hvorfor starter jeg nemmere ud med en hard end en normal? Er det her et checkpoint? Hvordan kommer vi derop? Hey, hvordan trykker man på det der checkpoint? What? Jeg kan ikke se, hvordan man trykker på det der checkpoint. I'm dead. What? Den var hard, den der. Jeg ved så ikke engang, hvordan man trykkede på det der, hvor I kom videre. Jeg forstår heller ikke, hvad der skete, fordi min trykkede heller ikke. Nej, præcis. Er der noget, vi har misforstået? Ja, åbenbart. Ja. Altså, lad os bare sige, det var noget af en oplevelse. Jeg druknede slet ikke allerede efter ingen tid. Hold op, men prøv at tænke, hvis vand var lige så slem i virkeligheden. Det er det der med, du bare sådan, du rører bare vandet. Instant død. Jamen, hvordan får vi... Jeg ved ikke rigtig, hvordan trykker man på det der? How to tryk på en knap. How to tryk? Det er det rigtige spørgsmål. Yahoo! Hvad how to tryk? Yahoo! Yippie! Jeg kan lige bare blive ved med emote. Ja, og det var det der rigtig Super Mario Hop, man laver. Ja, det er virkelig den der, men vi forventer bare, at der kommer en blok over hovedet på mig. Ding! Ja, præcis. Eller ligesom hvis I har set vores video med Chili med hendes nye krassetræ. Der lavede hun også lige sådan en Mario-hop. Hun gik jo helt agurk, hun hoppede bare sådan fra den ene side af rummet til den anden og sådan, okay. For ikke at tale om at gå amok, hold da op, hun gik amok lige før. Okay, nu er det normal mode. Cave system. Jeg håber, jeg kan få noget at trykke på knappen. Okay, jeg følger bare efter alle de andre. Okay, alle sammen tager den her vej, okay. Okay, så hopper vi herover og så op her. Og så Siske. Hey! Nå, når der er en knap, der er blevet trykket på, så skal man bare videre til næste.
Ah, så det er kun én, der skal trykke på knappen, for at man kan komme videre. Eller før man behøver at komme videre. Og man skal dive her. Åh, okay. Åh, undervandsbaner. Problemet er, at det er ikke så stor lufttank. Åh, har man ikke? Nej, vi har kun en lille en. Jeg vil dø. Åh, indtil videre går det da meget smooth. Det siger jeg nu ikke. Vi dør så meget. Åh, der er du også. Yes. Åh, oh, nej. Hvorfor er det ræb? Easy. Men hvad? Hvor skal vi hen nu? What? Hvor skal vi hen? Åh, der er en nede i bunden. Hernede, der er en gang. Er det der, vi kom ind? Var det ikke der, vi kom ind? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er her, vi kom ind, så... Weirdo! Hvor var alle andre hen? Men lige... Alle forsvandt. Skal man trykke på knappen eller sådan noget? Nej, fordi når den er blevet trykket på, så ligner det, at man bare kan komme videre. Hvor skulle gik folk hen? Jeg synes, at Slippe spørger, hvor børn var væk. Jeg kan lide, der er ikke nogen, der hjælper en. Altså sådan, like. Det var så, du dør. Det er sjovt, at mange af de her spil har det med at holde din hånd. Det her, du holder overhovedet ikke din hånd. Nej, overhovedet ikke. Det der er måske lidt for Og dem, der er i top 3, en af dem, det er Bacon Owns Own the Universe. Vildt navn. Vildt Roblox-navn, det må jeg sige. Hold da op. Jamen, så prøver vi bare igen. Vi kan godt, du. Du ved, det kaldes character development. Man starter fra 0 starter fra 0 og kommer hele vejen op til 100. Lige præcis. Okay, så den der skal han trykke på. Ja, så vi venter bare lige på, at han trykker på den så. Åh. Oh. Hvad sker der for musikken? Det lyder slet ikke sådan noget, der kunne være copyrightet. Ej, overhovedet ikke. Det kunne jeg slet ikke... Nej, jeg er langt ned. Jeg går bare op her. Eller... Nå, vi skal op i de der stiger her. Nej, hvordan kommer op af en stige? Jeg prøver bare at følge efter alle de andre. De virker til at styre på det. Stigen virker ikke! Nu virker den. Okay, man skal sådan samarbejde for at komme videre. Jeg gør lige, du var sådan... Ej, men det er ikke følge med! Jeg var sammen med de andre. Der er en skygge efter mig. Det er creepy. Okay, jeg tror, jeg følger den rigtige vej. Jeg vil bare gerne vinde en runde. Kom så, Tex. Hjælp mig med at vinde. Jeg har ikke så mange forventninger. Jeg har ikke så meget høje forventninger. Jeg vil bare gerne vinde en runde. Og så skal man herover. Nej. Der kommer syre. Hey, jeg survived. Jeg klarede det. Jeg var også survive! Det skal vi have op til, så vinder vi! Ja! Jeg er survived! Survivor, Robin! We are survivor! Yeah! Jeg går bare lige med det! Se, vi laver Super Mario Hobby imens! Woohoo! Er vi ikke gode? Se, vandet bliver mere rødt! Lava Tower? Er det så næste bane direkte? Okay... Åh nej, jo svært er, jo mere parkour. Den er også sat på hard, den her. What? Jeg er død. Så kan du se mig overleve. Hvordan døde jeg allerede? Så kan du se mig overleve lavaen. Det er i hvert fald en oversvømmelse. Jeg helst gerne vil overleve det lava, jo. Det er ikke vand. Jeg døde af den der midterting der. Ingen grund. She's just died. Ja, det er for sent. Rip ham. Det lød slemt. Det så virkelig slemt ud. Okay, de der hard, de er virkelig hard. Mhm. Det kræver lige... Altså, det er lidt fedt at spille her. Jeg kan godt lide det med, at man skal samarbejde det der med... Basically, en der carrier, så vinder alle. Ja, bortset fra, at du får point for, hvad den der har trykket. I see. Så stikker dig, der er trykket, så får du mindre point. Ja, nej, jeg kan drikke min te! Er det noget lige at drikke min te hurtigt? Nej, jeg tror lige, du faldt. Åh, hvad sker der for musikken? Det er rigtig retro i dag. Vilde sang. Det må jeg sige. Vi parkurer op. Vi må løbe. En vandstrøm, den tager os og dræber os. Åh nej, jeg bliver til fisk! Kan jeg komme? Nej! Jeg bliver til fisk. Nå, jeg faldt. Ja, jeg trykkede på en! Åh nej, hvordan skal jeg nogensinde komme op? Det kommer du heller ikke. Jeg faldt sammen med en anden, så følger bare efter ham. Oh my god, jeg faldt igen. Ham følger ikke efter. Hvad med den her vej? Du kommer heller aldrig nogensinde op. Oh fuck. Du lyder så dramatisk, Siske. Det lyder som sådan fra en dramaserie. Det kan jeg ikke lide. Er jeg sammen med alle You survived! Jeg har ikke survived! Det var da lov! Jeg har overlevet! Vi overlevede!
slet ikke døde. Nå, okay. Vi survivor under vandet. Det må jeg sige, det er noget en survival. Vi survivede ved at gå ned under vandet. Du ved, vi survivede af at drukne. Ved at drukne os selv. Nice, jamen fedt. Du kan ikke drukne mig, så derfor så sørger jeg for at drukne mig selv. Hvis jeg er lige præcis, det er sådan, der er ikke nogen, der skal drukne mig. Hvis der er nogen, der skal gøre det, så er det mig selv. Pøh. Spooky. Jeg fik point for det der. Snart, så skal vi gå ind her. Hvor gik I hen? Ind ved siden af. Jeg døde. Jeg kunne ikke lave et ordentligt hop. Mæh, røg ud. Hvorfor gik det stykker? Nå. Well. Nå, Det er jo det, der kan ske. Ja, jeg kan godt gøre det, at den skulle stære. Vi var de ene, det var sådan spot youtuberne, dem der løber rundt imens de andre spot stille. Spot youtuberne. Vi er de eneste, der bare løber rundt og poser alt muligt. Altså, hvis nu vi skal være, du ved, hvis nu vi skal være de der rigtige youtuber, der ikke, så skal vi jo bare være dem der går rundt og købe for flere millioner kroners Roblox. Roblox, oh my god, ikke Roblox. Hvorfor skulle man nogensinde gøre det? Har du ikke set det på et tidspunkt på trending i gaming? Der var det bare like, alle var sådan noget, jeg køber mig til enden i alle spillene, og har brugt 1 million Robux, og alt sådan noget, okay. Så basically, du viser, at du har gennemført et spil, uden at vise progressen, fordi du har allerede vundet. Det er jo ikke sjovt! Man kan ikke købe sig til at vende, kan du heller ikke i livet? Ja, men jeg er pay to winner lige, du. Jo, det kan så, man så godt. Man kan godt pay to win. Har du pay to win? Nej, det tror jeg ikke. Nå, det er sådan. Det er derfor, at du er sådan en scrub. Nå. Fordi du pay to winner, ikke? Søske, vi skal overleve. Det er tid til at overleve. Forgotten Tomb. Forgotten Tomb Raider. Yes. Søske, vi bliver nødt til at løbe. Vi bliver nødt til faktisk at løbe. Nej! Nej! Oh my god, vi begge døde det samme sted. Det var da mega cheap! Hvorfor følger jeg også? Jeg gør lige den normal. Hvorfor like, følger jeg også efter dig? Undskyld mig, Mrs. Sam. Nej, jeg hopper bare her og ser sej ud. Undskyld Sam. Men Er jeg Sam? Ja, Sam. men det var altså ikke med vilje, at jeg døde, vel? Du kunne da også bare lade være med at dø. Hvorfor døde du egentlig? Jeg følger efter dig. Så du hoppede med ned i lavaen? Ja, jeg gik med dig i døden. Så du hoppede med ned i lavaen? Nej, det var det, jeg hoppede tog! Hvis jeg tog og hoppede ud over for en bygning, så vil du også gøre det. Ja, hvis jeg gav mange likes. Well, det kan det godt gøre. Og det går det faktisk godt. Det gør det, så bliver vi nok nødt til lige at hoppe ned i nogle bygninger. Ja, simpelthen. Og kan være sweaty palms. En easy bane, det er lige noget for os. Har du set det? Er du klar til at overleve? Det lyder rigtig godt med easy. Poisonous Valley. Ja, det er sådan. Det lyder lidt spooky. Når man skal kravle op på de her. Det har faktisk ikke set. Hvad mener du med easy? Der er mega mange huller, hvor hvis du bare laver én fejl, så dør du. Ja, præcis. Det er jo ikke easy. Overhovedet ikke. Det er jo, you're gonna die. You are gonna dead. Er det hvad? Man går der. Ja, jeg tænkte også lige, man går der, men der var bare mange, der hoppede ned. Og prøv at se, hvor musikken, den er mega spooky. Okay, vi løber den her vej. Prøv at se. Det er sviskejuice, vi skal hoppe væk fra. Hey, jeg kan trykke på knappen. Har du set, hvad farve det er? Hey. Nå, der blev jeg. Så trykker vi på den. Nå. Nej. Nej! Pas på sviskejuice. Nej. Du døde i sviskejuice, gjorde du ikke? Du døde i sviskejuice. Det var ikke okay. Ja! Men de andre, de overlevede, de hoppede ud at dø. What? Hvorfor hoppede de ud for at dø? Jamen, det er, fordi de har overlevet. Så tror jeg bare, så de bare sagt, ja, så dør vi. Jamen, når du først har overlevet, så kan du ikke gå ud igen. Okay. Så de døde basically med vilje. Rip dem. Yippie! Nej, jeg tror ikke, de kan komme ind til mig. Hvorfor ikke? De går ikke ind til mig, så er sådan lidt. Kan de ikke komme ind eller til mig? Eller sidder de bare sådan like, lol, nøj, lol. Det kan også godt være, de bare gør det i stedet. Fordi jeg kan ikke komme ud igen. Prøv at tænke, hvis det faktisk er mig, der er taberen i virkeligheden, fordi jeg ikke kan komme ud nu. Du er taberen. Nej, de kan faktisk legit ikke komme ind. Jeg er den eneste, der overlever. Så I andre, I bliver bare slået ihjel. I dør nu. Jeg er også med. Er du med igen? Det er sådan en junglebane. Jeg kan ikke lige, man skal hoppe herned. Man skal så meget op her.
Ja, hvad skal så meget op her? Nå, en tidligere knap skal blive trykket først på. Ah! Okay, så hvis den trykker på den. Men hvad? Nå, man skal ned her! Ej, I er så hurtige! Kan vi ikke lige følge sig to og to i hånden? Det er så rimelig svært at følge med nogle gange. Hvis du dør, så dør jeg også, så. Ja. Det var ikke i orden. Jo. Folk vil hellere... Nej! Hvordan vokser så hurtigt? Vandet gik bare mega hurtigt lige pludseligt. Den her. Går her. Mega intenst. Nej. Nej. Jeg har ikke lyst til at dø. Vandet er blevet grønt. Nej! Er der nogen, der kan trykke på den der knap? Åh, musik er nice. Musikken er vild. Er der ikke nogen, der kan trykke på den der knap der? Det er ingen gider at trykke på den, fordi man skal den her vej for at komme over. Oh my god. Ej, det skal man ikke, det skal man ikke. Hvad? Hvilken vej? Man skal unlock den der. No. Der. Og så er det den her vej. Det syrer nu bare. Wow! Det er det, man får ud af, faktisk at trykke på knappen, så dør man! What? Jeg var ellers lige ved målstregen! Nåede du ind? Se, jeg nåede lige præcis igen. Jeg var literally 1 centimeter fra. Jamen, sådan er det jo. Det er jo det, der sker, når man ikke holder hinanden i hånden, to og to ved siden af hinanden. Så må du spektate mig, må du. Yderst skuffende. Yderst nice. Så du overlevede. Nej. Nej, du døde også. Men jeg er inde i banen. What? Jeg kom ikke ind i banen! Det er fordi, jeg nåede det. Jeg var hurtig. Wow. Mæh, jeg venter i lobbyen på dig så. Du kan bare spectate mig. Ja, det kan jeg egentlig også godt. Spectate. Lol, alle står bare og venter på et knap, der er trykket på. Der var intet samarbejde i det her spil. What so? Så like, hvis du skal dø, så venter jeg på, at I alle sammen dør. Jeg elsker, hvordan der var ingen teamwork er i spillet. Sådan som i virkeligheden. Bare sådan, at ingen vil gå og trykke på knappen. Ja, præcis. Det var sådan, nej, jeg gider faktisk ikke trykke på knappen. Jeg vil faktisk gerne overleve. Jeg vil faktisk bare gerne dø. Jeg gider faktisk ikke ofre mig. Jeg synes faktisk, vi alle sammen skal dø. Jeg synes, jeg faktisk også er en bedre. Lige nu, der laver jeg sådan en, jeg gider ikke overhente den der knap der. Den dør jeg bare. Se, du gør det samme. Jeg er for smuk til at dø. Er du for smuk til at dø? Ja, jeg er for skøn til at dø. Du er for kawaii til at dø. Total kawaii. Total kawaii nys. Ja. Det er så dumme, når man løber. Ens arm, de siger bare wobbly, wobbly, wobbly. Kom så, sis. Kan du overleve? Selvfølgelig kan jeg. Jeg sidder og judger dig lige nu. Nej, jeg kan faktisk sidde og dømme dig. På en måde, du er. Nej! Vandet bliver tomat! Nej! Vandet bliver tomat! Det blev tomat! Det blev tomatsauce. Okay. Du blev lige til en pizza, der. Kom ind. Og så skynd dig. Og de alle andre døde også. Nå, okay. Sidst du blev tomat. Mhm. Du døde også i sviskejuice tidligere. Okay. Du dør i sviskejuice. Der er nok mange baner, den er da rimelig. Er der ikke mange? Okay, hvem går ned og offrer sig? Det er godt. Godt. Der er en, der tog en. Wow. Okay. Alle ved bare, hvor de skal hen. Den lyder jeg slet ikke hørt før. Nej, det har jeg heller ikke. Jeg slet ikke, hvor det kommer fra. Okay, hvor meget lige nørdet bane. Jeg ved godt, der er store skilte, der viser, hvilken vej man skal, men alligevel. Jeg følger aldrig skilte. Ja. Nej. Du må ikke grine af mig! Det vil dø. Jeg kan godt, du sidder og griner af, jeg vil dø. Skal jeg grine dig næste gang? Du vil dø i virkeligheden. Du har fået coronavirus. Nej dog. Jeg var faktisk ved at falde der. Det er en rigtig simpel bane. Har vi allerede overlevet? Jeg har allerede overlevet, jeg vandt. Wow, den var easy, den her bane. Jeg kan blokere dig. Skal jeg ikke bodyblock dig? Level up! Jeg fik også level up tidligere. Level up! Yippie! Jeg har levelet op. Du skal jo pause. Jeg har levelet op. Vi dør alle sammen nu. Nu dør vi. What? Vi dør alle sammen. Vi kan ikke dø hernede, så nu er vi inde i syren. Vi har overlevet. Vi overlevet. 2 minutter mere end alle andre overlevede. Hey, nu prøver vi faktisk den der bane, vi døde i allerførst. Nu har vi faktisk udviklet os meget. Skal vi ikke prøve at se, om vi faktisk skal finde ud af det nu? Selvfølgelig kan vi det. Har du egentlig overvejet, vi overlevede et halvt minut mere, end hvis man bare stod stille? Sådan der. Man kan faktisk godt gå langs den her vej. Den her.
Jamen jeg gad ikke at tage den vej. Åh, nej. Det var sådan, jeg døde sidst, nemlig, fordi jeg troede, man skulle gå på det. Nej, lad nu være. Wow. Åh, nej. Sådan der. Tryk på knappen, noobs. Ja, tryk på den. BM, noobs. BM, noobs. Åh, så skal vi ned her. Hey, man kan også se, at vi allerede lært noget. Det er det, jeg siger, folk. Det er det character development. Vi tabte instant i den her bane før. Og prøv at se os nu. Og se nu. Nu er vi bare helte. Ja, nu er vi bare... Jeg tror, skal sige, nu er vi bare heldige. Ej, se hvor gode vi er. Prøv at se den der lava der, ikke? Er den ikke bare lækker? Den er... Det er tomatsauce. Det er altid tomat... Ja, så det er ikke mere mening, at man overlever her. Alt det øvelse... Skynd ind, hvis du skynder med. Jeg er noget med. Virkelig? Ja. Virkelig? Ja, jeg overlevede. Jeg var bare så god. Ja, det var du så ikke, kan man så sige, ikke? Altså. Skal du være fræk? Hvor godt er det for godt? Det finder sådan noget musik der. jeg er fan af det. Men hvis vi skal overleve. Overlevelse først. Overlevelse gør mester. Hvor blev alle sammen af? Nå, der er I. Vi er alle sammen bailede der. Ja, alle bailede mig bare. Der er bare intet samarbejde i det her spil. Det er bare lul. Nej, men det er jo enten overlever den ene, eller så overlever ingen. Hey. Pas op og tryk på knappen. Jeg skal lige overleve. Nå, åh. Pas op, opslaver. Tryk på knappen, ikke? Ja, mange tak, du. Ja, jeg går også lige med her. Det er godt, du. Det er godt, I samarbejder for vores skyld. Vi skal ikke have os YouTuber dør, jo. Vi kan jo ikke have YouTuberne dør, eller så kommer nej, videoer. Ellers er der ikke nogen videoer. Ah, nej! Er du ved at dø nu? Jeg faldt et step ned. Nej. I survived! I må ikke. I må ikke efterlade mig. Tag min hånd, siske! Tag min wobbly gået led Roblox-hånd, der ligner en Lego. Hvis du kan. Du er der næsten! Op på den der! Og så herop! Jamen! Jeg kom for ispinden op! Det var godt, du ramte! Ej, nu kommer der bare lava op til os. Det er lækkert. Nu skal du bare se, nu dør vi. Så vil jeg sige, det er tomatsauce. Hard! Nu bliver vi udfordret. Jeg kan faktisk godt lide det, men det kræver faktisk ikke så mange musikken. Den er vild. Jeg tror bare, du er så god til musik, hvis du burde lave sange. Skal man svømme på det her? Sådan der. Nå, så skal vi herop. Jeg kan faktisk ikke lide, hvor man... Jeg er død. Man får liv af at stå ude for syren. Okay. Okay. Hvad? Ned og tryk på den, noob. Ja, kom nu! Oh my god, folk dør, når de gør det. Han offrede sig, lige præcis. Han ville blive glemt. Kan vi... Ja, han offrede sig, han ville blive glemt. Det var ærgerligt. Press S, F... Press S? Hey, jeg failede. Ja, folks, I ved det. Næste, det er ikke F. Det er det press S. Det er S for sammen. Nej. Jeg faldt ned. Åh, nej. Oh yeah. Jeg skal lære det. Nej. Op! Savvy! Kan du bare lade mig stige? Og så hop. En gang til. Ahop, som jeg skal i virkeligheden. Ahop, ahed, ahup. Ahop, nej, kom hjem! Det er grin der. Det er dig, der er. Jeg overlevede, Jeg elsker faktisk den character development, der faktisk er sket i den her video her. I starten kunne vi ikke finde ud af noget som helst. Og lige pludselig, så er vi faktisk bare mestrene til det. Er det ikke sejt? Fordi folkens, hvis vi... jeg døde! Nej, jeg faldt ned! Fordi hvis vi kan, så kan I også. Wow, hvis vi ikke kan, så hold kan op, mand. Du er godt nok blevet god, hva'? Faldt ned og døde. Så der. Jeg er med jer. Jeg er med jer. Jeg vil faktisk gerne have den her playlist. De har den er ret... den er ret retro, må jeg sige. Det er intens, det her. Det er ikke det, jeg forbinder med Roblox, men okay. Der er nogen, der ødelægger stenene. Det er så fast i stenene! Oh my god, stenene distraherer helt vildt. Jeg tror, du sagde, du var død. Nej, jeg overlevede. Jeg troede bare, jeg døde.
Du ved, jeg var allerede klar til at råbe, jeg var død. Så er det her, hvor vi skal svømme ned? Åh, nej. Nej, jeg sidder fast! Jeg sidder fast! Nej. Nice. E-sports. Eller... Hvad? Hvad? Jeg døde lige ved siden af! Jeg døde lige ved siden af, fordi kameraet failede. Altså, det var ikke så smart. Kameraet failede. Hvad så YouTube på det her med min ansigt? Nå, kan jeg med i den her bane så til gengæld? Jeg synes faktisk, vi er meget gode til at overleve. Det her, det er faktisk basically Roblox parkour. Jeg går også ned. Vi får lige vores slaver til at så gøre det. Jeg trykker lige på knappen, ikke? Jeg giver lige knappen et lille kram. Ja, jeg giver lige et lille skub. Lille skub. Sådan er det, når knapper de bliver ked af det, så får de et lille kram. Ja, lige præcis, du. Giv et kram en knap. Giv et kram en knap. What? Jamen, vi skal bare lave et ordentligt hop. Det er nemmere sagt. Okay. Det var nemmere sagt end Wow, man kan bare blive stående og glo. Wow. Okay. Yes, vi skal overleve. Ja. Yeah. Prøv at tænke at gøre det her i virkeligheden. Jeg vil helst ikke gøre det. Er det ikke det, man gør i en legeplads normalt? I guess. Men parkour er jo også i en legeplads. Vent, hvor blev folk af? Nu med dem skal tre personer over at trykke på. Ja, præcis. Dem har der faktisk været en del af. Det her, det er ikke en sikker bro. Det var en pænt usikker bro. Det var sådan en bro, de godt lige måtte have tænkt over. Ja, der var de designet. Prøv lige at se, vi overlevede. Jeg overlevede. Jeg overlevede. Hvor vi seje. Vi er de eneste, der overlevede. Så er vi ikke seje? Vi sidder og laver vores Mario-hop. Jeg tror, de andre overlevede også. Jeg tror bare, de lige præcis går ind nok, så de kan hoppe ud igen og dø. Hvorfor vil man gøre det? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor de gerne vil dø. Det kan være, at de har hørt en dårlig historie. Så vi dør alligevel. Prøv at se vores arme og ben. Prøv at se, vi kan svømme i lava. Hvor er vi seje? Vi svømmer faktisk jeg i lava. Jeg svømmer i lava, oh yeah. Svømmer i lava hele dagen. Ja, lige præcis. Svømmer i lava. Se, jeg svømmer i lava. Det gør ondt i min store tå. Og man kan også bare se min ære, den siger bare blalalalala. Din ære? Min, du ved, min ære. Min ære, siger blalalala. Kan vi vente til slaverne lige? Kan slaverne lige tage den der for mig? Ja, du er også en slave. Alena, kan du godt lide... Oh my god, din nørd, mand. Få et liv, Alena. Jeg vil også gerne trykke på en knap. Må jeg ikke gerne det? Please, lad mig nu trykke på en knap. Jeg vil så gerne trykke på en knap. Du har altid... Hvad? Nu må jeg allerede trykke på den! Hacker. Hvordan trykker de allerede på den? I call it hacker. What? Folk er mega fast. Er der noclip eller sådan noget? Folk hacker. Folk hacker så meget. De hacker mere end du gør. Ligesom folk, der hacker i Beastworm. Det er så godt nok sørgeligt. Det er lidt sjovt. Hvad vej? Eller, nej, det her, det var ikke den rigtige vej. Nej! Der er vandet udenfor, det er helt oppe. Prøv at se. I døren. Lol, ja, yeah, what? I trykker bare på knappen, guys. Ja, jeg kan ikke lige trykke. Red os. Ja, tak. Ja, lige præcis. Mange tak, slaver. Thank you. Farvel. Next. Bye. Ses, taber. Vi spærer døren for folk. Ja. Er du egentlig faldet ned og døde? Det var godt. Nice. Det var et nice spil der. Ja, men det er også, jeg synes faktisk også, det er ret sjovt. Så hvis I også skal være med til at overleve derude, så ved I, hvad spillet hedder. Plot Escape 2. Og hvis I godt kan lide at se os overleve, må I meget gerne smide et like, for så skal vi nok spille flere overlevningsspil, hvis I i kommentarerne skriver, hvad for andre overlevningsspil der findes. Skal vi spille den her som den sidste bane? Løs spillene som den sidste bane. Den har vi heller ikke prøvet før. Jeg går ind og starter ud med syre. Nej. Den starter allerede ud som syre. Åh, jeg døde. Nej, det gik ikke så godt. Jeg troede, jeg klammer bedre. Nej. Folk synes, I super mange tak, fordi det var, at I har set med i den her dejlige spil her. Og vi håber, at I vil like videoen og huske at subscribe og alt sådan noget der, hvis I ikke har gjort det. Hvis I ikke har subscribet, hvad er jeres problem? Hvorfor subscriber I ikke? Hvorfor sidder ham her og går frem og tilbage? Er det personligt? Hvorfor går den her Roblox-figur? I'm a huge fan of this game. Same. Do you know any secrets? No.
We don't know any secrets. Behind these walls, we lead you somewhere. Men, folkens, vi vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye! Bye.